Hej YouTube, og velkommen til. I dag skal vi indrette min celle. Og man kan jo både gå den lovlige og den ulovlige vej. Og jeg tænker den ulovlige vej, fordi det er sådan, man kommer hurtigst afsted. Og jeg vil egentlig bare slå hastigheden lidt op, og så til den musik indover. Så ses vi igen, når jeg har indrettet cellen. Fik vi lige indrettet min celle, og det gik fint. Så lad os lige kigge lidt rundt her. Her hvor har vi maden, og så har vi jern, kul, og så lige de gode diamanter. Og så her har vi alle våben og redskaber og værktøjer og sådan. Og så hernede har vi sådan lidt tilfældigt, lidt ekstra mad og planker og sådan lidt af hvert. Og så hernede så har vi ellers bare farm og så alt det der ulovlige her i kisten dernede. Og så har vi også farm heroppe for at udnytte det ekstra. Og så er der en lille trappe her. Så jeg vil gerne sige tak for nu. Og så smid et like, hvis I gerne vil se mere. Og så ses vi i næste video. Bye bye.